Hej, jeg hedder Sigurd Barrett, og som de fleste nok ved, så er jeg rigtig glad for musik. Men filmen er knækket. Desværre er vores virkelighed den, antallet af musikere, det er faldende. Fødekæden er i krise, og det betyder, at det med at få unge mennesker til at spille et instrument, det er sværere, end det har været før. Der er færre og færre, der starter på at spille et musikinstrument, at hvis det fortsætter, så dør musikken, og så dør vi. Er det børnene og de unge, der ikke vil spille musik, eller ved de ikke, det findes? Jeg tror, vi skal kigge et spadestik dybere. Jeg tror, vi skal se, hvad der ligger forud for, at de kommer i gang med at lave noget musik. Jeg tror, at nogle voksne har glemt at give dem muligheden. Der mangler koncertsale, mangler spillesteder, vi mangler øvelokaler. Det er en af de ting, der virkelig bekymrer mig. Men hvem er det egentlig, der maler de her dommedagsprofetier, og hvor slemt står det egentlig til? Anne-Mette er generalsekretær, og Tove er formand for Dansk Amatørorkesterforbund. Jeg hedder Anne-Mette Hansen, og jeg er generalsekretær i DAO. Hej, mit navn er Tove Leininger. Jeg er formand for Dansk Amatørorkesterforbund. I praksis der betyder det, at Tove hun tager sig af alt det politiske arbejde, og jeg er den, der svarer på alle spørgsmål og er hands-on hos orkestrene. Vores kulturliv er utrolig vigtigt, og musikken er selvsagt en meget, meget vigtig del af det. DAO er jo en organisation, som har virkelig mange orkestre under sig, og som på alle måder arbejder for at styrke musiklivet og glæden og interessen for musik i Danmark. Så hvorfor vil børnene og de unge ikke spille musik? Eller måske vil de gerne, men de ved bare ikke, at det findes. Selvom det er et alvorligt emne, så er der faktisk en ret sjov historie omkring, hvordan vi bliver opmærksomme på det her. I 2023, der havde DAO 75 års jubilæum. I den forbindelse, så synes vi jo, at vi skulle lave nogle markeringer. Og blandt andet fik vi lavet sådan en bog, hvor vi sendte et link ud til alle vores medlemsorkestre, til deres formænd og kontaktpersoner og til rigtig mange mennesker i DAO, og bad dem, der havde lyst, lige skrive noget om, hvad DAO var for dem, og hvordan de oplevede det at spille i et amatørorkester. Men fik noget helt andet og noget ekstra ud af det, fordi vi fik den her undersøgelse, der faktisk viste, at der var én ting, som orkestrene ud over musikken havde til fælles. De savnede unge medlemmer. Vi stillede blandt andet et spørgsmål. Hvordan drømmer du om, at orkesterkulturen udvikler sig de næste 10-20 år? Og hvad skal der til for at nå derhen? Og en svarer, jeg drømmer om, at vi får en bedre fødekæde, så vi ikke bliver en uddød race. Jeg drømmer om, at det bliver lettere tilgængeligt for børn og unge at lære at spille et instrument, og at musikskolerne fokuserer mere på at opbygge fællesskaber omkring musik. Jeg drømmer om, at vi får samlet alle unge mennesker op. Generelt mangler orkestrene elever. Der af en eller anden grund stopper med at spille. Der skal flere unge i gang med at lære at spille. Alle børn burde blive introduceret til et instrument i skolen. Jeg drømmer om, at flere orkestre har et elevorkester eller et orkesterprojekt. Vi må opfordre politikerne til at fremme musikken blandt børn og unge. Det begyndte vi så selvfølgelig at kigge lidt på i vores daglige arbejde i DAO. Hvor er de unge? Er de i musikskolerne? Eller hvor er de? Der var nogen, men der var ikke mange. Og det skal vi have gjort noget ved. Men hvorfor er det egentlig så vigtigt at støtte amatørmusikken? Eller sagt på en anden måde, hvad er DAO's eksistensberettigelse? Så kunne man jo bare prøve at slukke for al lyd i en uges tid og se, hvordan det føles, hvis al musik forsvinder. Der skal jo være nogen til at lave den. Der er jo ikke nogen tvivl om, at musikken kan rigtig meget i sig selv, men der er jo også en hel masse sidegevinster. Og det er måske nok det, som man skal sælge musikken på for dem, der ikke kender så meget til at udøve musikken selv. Jeg møder rigtig tit nogen, som spørger, hvad det egentlig vil sige overhovedet at spille musik. Og jeg fortæller dem, og det er primært børn, at det med at spille et instrument, der får du altså en kilde til livsglæde, som kan vare hele livet. Altså, jeg ved jo, at AKKS, Amatørernes Kunst- og Kultursamråd, de har lavet en undersøgelse, som jo viser, at man får så meget tilbage. Det giver noget samhørighed, det giver noget fællesskab, masse selvtillid. Det giver faktisk også færre sygedage. Altså, folk er meget mere tilfredse i deres liv, når de sådan mærker, at der er brug for en, og man kan gøre en forskel også på amatørplan. De fleste af alle de professionelle musikere, jeg kender, er vokset op i amatørmusikken, har mødt rollemodellerne der og er blevet inspireret til at tage det videre. Uden amatørmusikken, så vil der heller ikke være noget professionelt musikliv. Det kan vi måske ikke se lige nu, men på sigt, så vil det professionelle musikliv jo dø ud, hvis der ikke er en fødekæde via amatørmusik. Og det er blandt andet også det, DAO kan. Inspirere folk til at gå videre og arbejde med musikken og være inspiration for den næste generation. Og vi har brug for det. Vi har brug for musikken, både for individet og for fællesskabet. Men hvorfor er der så ikke flere børn og unge, der har lyst til at spille? Jamen det tror jeg bestemt gerne, de unge vil.
Jeg tror bare, at nogle voksne har glemt at give dem muligheden. Hvis der ikke er nogen voksne til at vise de unge, hvordan man gør, så er det jo klart, at de ikke bliver inspireret til at tage tråden op. Jeg tror bestemt, de unge gerne ville, hvis der var nogle kloge voksne og nogle politikere, der gav dem muligheden. Jeg tror, at der skal gøres meget mere for at udbrede kendskabet, præsentere musikken noget tidligere. Jeg tror nogle gange, at de mangler kvalificerede musiklærere, der går ind og prikker lidt til dem. Og jeg tror faktisk, der skal gives nogle flere midler til musikken. Vi mangler øvesteder, vi mangler ordentlige lokaler, vi mangler instrumenter til børnene. Her der skal man have et instrument hver. Man kan jo ikke bare nøjes med at få en bold til 22 mennesker. Så der skal investeres nogle penge i det her. Det er altså ikke godt, hvis vi ikke får nye unge børn ind i musikskolerne, og hvis ikke vi får fyldt de huller ud, der er i den musikalske fødekæde. Hvis ikke børnene og de unge bliver introduceret for, at det overhovedet findes, ja, så er det jo altså svært at finde vejen derhen. Uden gode muligheder og mange midler, så er det et svært arbejde, så er det op ad bakke. Jo flere man er, jo stærkere er man jo. Og i den jungle, det er at drive forening i dag, det bliver sværere og sværere. Det bliver dyrere at have en konto i en bank, hvis man overhovedet kan få lov til at have en som forening. Og der bliver opsat regler på kryds og tværs, som gør det hele mega komplekst. Vi har lige haft DM Brass, og for orkestrene er det jo en kæmpe udgift, de skal betale for at komme hertil. De skal betale for at overnatte. Der er en udgift forbundet med, at vi rigtig gerne vil være i en sal, der præsenterer vores mange timer i øvelokalet på flotteste vis. Så derfor så har vi en aftale med Musikhuset. En virkelig fordelagtig aftale, men det er stadigvæk, når man skal fordele det ud på medlemmerne, som skal hjælpe sig med at betale det, en kæmpe stor udgift. Så for sådan en ung studerende, som er på SU, der er det nogle gange en fuldstændig uoverkommelig udgift, og så er man nødt til at vælge det fra, fordi man skal jo have penge til mad. Vi kan godt søge nogle fonde. Statens Kunstfond, de deler ud af pengene. Det bliver færre og færre til amatørmusikken, desværre. Og desværre så hedder det også projektstøtteudvalget til musik. Det betyder, at det skal være projekter, men det vi har brug for, det er til den daglige drift. Man kan ikke blive ved med at opfinde nye projekter, når man har et orkester, der kører. Så der mangler vi også penge. Der mangler vi også politisk opbakning og støtte. Musik er sammenhængskraft. Og det er vigtigt, at man er klar over det, at det er en livslang proces. Man starter tidligt, man udvikler sig som menneske, man har samhørighed med andre, man har et godt samspil, man er en god samfundsborger, når man dyrker musikken, og det skal ikke bare være en kort periode, mens man for eksempel går i musikskoler, som slutter, når man er 25 år, men at det er en proces for hele livet. Nogle vælger så at gå den professionelle vej, andre har bare rigtig meget livsglæde resten af tiden. Og det der er så vigtigt, at vi husker, at uden amatørmusikken og uden musikskolerne, så starter det altså ikke nogen steder. Og hvis ikke vi sørger for, at der kommer en fødekæde i gang, ja, så er det altså, at vi på et tidspunkt står væsentligt fattigere. Og det er der ikke nogen af os, der ønsker. Jeg gør i hvert fald ikke.